der kom en mand ind en dag, og han skulle have en rejse til sig selv og sin kone og 2 børn. Og han så på de charterrejser, der var, men de var altså lidt dyre for ham. De var simpelthen billige nok, men han var måske lidt en højt udviklet økonomisk sans, kan vi kalde det. Så han syntes, det var for dyrt, og han ville ikke. Så det lykkedes altså ikke at sælge dengang. Men han gik, og jeg var altså i stand til at følge, hvad der derefter skete. Det er jo meget sjældent, man kan det. Han læste en annonce i avisen, og der kunne man leje en campingvogn. Så tænkte jeg, lige det, jeg har brug for. Jeg har vognen. Den er ikke så stor, men vi kan da være der alle 4. Og så har vi campingvognen, og så slipper vi for at betale hoteller. Og vi kan spise og drikke, når vi har lyst til det, og hvor vi har lyst til, og til de penge, vi har lyst og råd til. Så han gik hen, fik den her campingvogn og skrev kontrakt på den og betalte ind, hvad der skulle. Og så gik han hjem og fortalte glædestrålende sin kone og børnene, at nu skulle de til Italien og i campingvogn. Og det var alt sammen i orden. Der var bare det, hans svigermor, der var en meget bestemt gammel dame. Hun havde altid ønsket at komme til Italien og navnet helt ned til Sicilien. Og hun sagde, jeg vil med. Og det var meget godt. Der var bare ikke plads til hende. Og de prøvede på at snakke hende ud af det, og de fortalte hende, hvor let det var, hvor varmt det var, hvor lang turen var, hvor anstrengende det var. Men svigermor ville med. Hun sagde, jeg har altid ønsket at se Sicilien, før jeg dør. Og jeg tager med. Og nu for uden at være så økonomisk, som hun nu engang var, så var han også måske lidt svag. Så han gjorde det, som tusinder af mænd har gjort gennem årene. Når en viljestærk ældre dame påstod et eller andet. Han bøjede sig og føjede hende. Så sagde han til konen, svigermor må sidde foran, og så må du og børnene sidde bagi. Og bagagen kan vi så have i campingvognen, og det bliver nok lidt trangt. Men vi må se at få det bedst mulige ud af det. Så de tog afsted en skøn morgen, så pakkede de kufferterne og startede. Og hans vogn var jo som sagt ikke så vanvittigt stor. Den var faktisk ikke stor nok til den campingvogn. Men ned over Sjælland gik det godt, og ned gennem Tyskland gik det fint. Ikke vanvittigt hurtigt, men det gik. Og så kom stigningerne nede ved Alperne, og den hostede lidt. Og så kom Alperne, så hostede den bade. Og den blev varm, og den dampede, og den spruttede, og de måtte vente og køle af, og de måtte hælde vand på, og de måtte trække op over det ene pas efter det andet, og ned igen. Og det gik, men det var altså en rædselsfuld tur. Det tog evige tider. Så da de nåede ned i Podalen, så kørte de ud til kysten, og kørte ganske langsomt ned igennem Italien. Og de kom gennem Rom, og så Rom, og de så Neapel og Vesuv. De kom helt ned i spidsen af støvlen i Italien. Og de så Sicilien, og de så Etna i det fjerne. Og det var sent om aftenen, de ville tage over næste dag, så de gik i seng i campingvognen. Det vil sige, et af børnene sov altså i vognen, fordi der var ikke så meget plads i denne campingvogn. Og svigermor havde set det hele og gik i seng og sov. Og næste morgen, der var hun død. Det var en gammel dame. Hun havde bare lukket sine øjne og var sovet ind i nattens løb. Men der sad manden med dette. Denne gamle dame med svigermor og tænkte på, Gud, hvad skal jeg gøre? Han så jo lægen og politiet. Man kunne ikke begrave hende nede i Italien. Det var håbløst. Der var overhovedet ikke tale om, hun kunne sove i fremmed jord. Hun skulle hjem. Han havde engang læst en bog om, hvordan man sendte lige hjem, og der var en Leichnam-begleiter med, at det kostede en frygtelig masse penge, skulle sidde i vognen hele vejen op. Og alle formaliteter så videre, det, han kunne ikke mærke det. Chokket var for stort. Han sagde, jeg vil hjem, jeg vil hjem, jeg vil hjem, jeg vil hjem nu. Og han satte familien ind i vognen og lagde svigermor ind i campingvognen, og så startede de nordpå. Og der kørte de tilbage gennem Neapel og tilbage gennem Rom. Og de kørte hele dagen, og de kørte hele natten, og den næste dag, en gang så stoppede de og åbnede døren til campingvognen for at se, hvordan det gik. Og lukkede den skønsomt igen. Svigermor var stadigvæk med. Svigermor kunne stadig også bemærke. Så han sprang ind igen og kørte videre, og dødtræt nåede de op over Rivieraen. Alperne, dem skulle han ikke nyde mere af.
tanken om at køre over Alperne en gang til med den lille vogn og campingvogn. Det var for mad, så han tog turen ind over Frankrig. Og han kom over den franske grænse. På en eller anden mærkelig måde. Men der kunne han ikke mere. Han havde nu kørt dag og nat og var fuldstændig udmattet. Så de tog et værelse på et lille hotel i den franske Riviera. De tog kun et værelse til de her barn, hver især i sengen. Og faldt i en dødlignende søvn. Vognen var parkeret foran. Og næste morgen var han relativt udhvilet. Solen skinnede, han gik ned og så, hvordan det gik. Og der stod vognen. Men campingvognen manglede. Og sveden sprang frem på panden af ham. Og knæene gav, han satte sig ned på trinene. Svigermor og campingvogn var væk. Og så blev han fuldstændig febrilsk. Han så jo denne vogn blive fundet med denne gamle dame i. Hvem havde myrdet hende? Hvordan var det sket? Han gjorde igen det, han ikke skulle have gjort. Han tog den letteste vej ud, smækkede familien ind i vognen og kørte nordpå. Og han skyndte sig at komme ud af Frankrig så hurtigt han kunne. Og han kørte op gennem Tyskland, han kørte igen ind i Danmark. Og han nåede hjem. Han blev aldrig standset. Og hvordan han forklarede herhjemme, at han kom hjem uden svigermor. Og hvordan han forklarede til et udlejningsselskab, at han ikke havde campingvognen med, og han ikke skulle have nogen forsikring udbetalt. Han betalte den kontant for en gang skyld, uden at gøre vrøvl over noget som helst. Det ved jeg ikke, men det gjorde han. Han klarede det. Men der er en anden en, man også tænker på. Ham kender vi ikke. Det var ham, der stjal vognen. For kan de tænke dem, denne lille sydfranske tyv, som stjæler campingvognen og lever af at bryde ind i biler måske. Og en skønne dag, så tager han en vogn og kører afsted med den ud på en stille sidevej. Og der åbner han den og finder en død dame inde i den. Han var kendt af politiet. Tanken om at skulle forklare dem, at det ikke var ham, der havde slået hende ihjel. Og han havde stjålet vognen med en død dame i. Der var ingen, der ville tro ham. Hvad han gjorde, det ved vi ikke. Men det lykkedes ham at blive af med dame og med vogn. Det ved vi, for vi har aldrig hørt om den senere.